And Everything. yeah. And then that had a theme and then I have a cheek squad, yeah. Then I got on the door. Jeg kommer lidt sent til festen. Hvor lander de her? Tager første salen i elbygningen. Jeg har Uzi. Shotgun. Okay, vi skal lige være samlet. Ja, ja. Det er mig. De løber op bag den der bygning. Hvem er i kamp? De er i den der med altan. Au, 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 au. Prøv det lille hus. Ikke lægge den der. Han er nok. Han er nok. Hvor er du henne, Per? Herude. Men man kan ikke. Er du under fire? Nej, nej. Han står over for at tage ind i det lille hus. Lige over, Per. Over. Kom herom, Per. Han er død. Der er ingen til jer. Jeg tager lige Per op. Hvis jeg lige og Berg, du også noget. Shit. Har du et kit, Per? Nej. Her. Tag det. Den sidste kommer til at være suicide, så er der på den klub. Ja, det er svært. Hvor er der noget? Jeg kan ikke klare noget. Se lidt ud af dig. Det er man bliver nødt til at kolde det ud. Jeg ser det heller ikke. Jeg er rigtig dårlig til at se det. Og så okay, så er det. Bare op til ham. Jeg har en flash. Eller er du klar til at flash op her? Ja. Go. Du fik ikke så meget flash. Han sad bare sådan. Jeg troede, du blev skudt. Var han fuld auto? Ja. Ej, det var dejligt, det der. Det var fedt, det der. Det var fedt. Hvor er vi på cirka en gang langt?